Velkommen til tredje dagen her ved Hydrogarden ved Siamholm i Ulam Thani, det nordøstlige Thailand. Tre dage siden, jamen der smed vi nye frø ned i de her små kopper. Og her tredje dag, der er der allerede, hvis man ellers skulle få den her til at fokusere, det er nok svært. Men du kan se nede i midten der, der er der sådan en lille fætter på vej op, og det er der også der. Den grønne over i lidt venstre side der. Og der. Det er meget sjovt. I dag, tredje dag, kan man se de første spire. Skøn. Og lad os tage en lille tjekker på 37. dagen med de store grøntsager. 37. dag. Vandet, det kører. 37. dag. Lad os se hylden. Det er de her, der er tilbage. Og jeg spiser det hver eneste dag til middag. Uha, de er sprøde. De smager godt. De er flotte. De er hjemmelavet. Ja, først der tog vi slankekuren. Der har vi de rigtige remedier. Det rigtige udstyr til slankemel. Nu er jeg nede i kilo. 93-94, der har kørt den hele tiden. Det er min vægt. 93-94 kilo. Så tog vi ned og fik for at få lært at lave de her grøntsager. Nu står vi med de her grøntsager. Færdig produkt, klar til at spise. En lille succeshistorie. Ligesom med slankekuren. Vandet her, det kører bare. Ja. Sådan. 37. dag. Hydrogarden. Siamholm. Husk nu, når du ser filmen her, så lige vær venlig og abonner. Del. Lav en kommentar. Og klokken. Tak skal du have. På gensyn.